Hej alle sammen, i dag så skal vi lave en smoothie, så vi vil bare gå i gang. Godt, og det vi skal bruge der, vi skal bruge nogle jordbær, og så skal vi bruge nogle blåbær, og så skal vi bruge noget vaniljesukker, og så skal vi bruge nogle bananer. Det gør ikke noget, de er sådan lidt brune i det. Og så skal vi bruge noget mælk. Og så starter vi bare med at putte noget banan i. Og jeg tager det bare lige med en ske, så det ikke er sådan nogle store klumper, fordi så kan det være rimelig lang tid om at blinde det så. Og så putter vi nogle af vores jordbær i. Vi putter ikke lige dem alle sammen i på en gang, fordi det kan være lidt hårdt for blinde. Men vi vælger egentlig sådan i alt at bare putte sådan en lille skål i, fordi at men det kommer lidt an på, hvor meget man vil have den smag i jordbær. Men vi kan godt lide jordbær, fordi så vil vi gerne have vores smag meget jordbær. Og så putter vi lidt mælk i, fordi at den skal ligesom sådan have noget og sådan blende med, fordi ellers så går den helt ud. Og så sætter vi bare vores låg på. Her. Og så blender vi egentlig bare. Og ja, nu vores så putter vi resten af bærne i, så putter vi vores blåbær i, det er også bare sådan en lille skål. Vi er ikke helt så vilde med blåbær som jordbær, så vi putter ikke nær så mange blåbær i, men det bestemmer man selvfølgelig helt selv. Og så putter vi lidt mere mælk. Og så blender vi bare det hele godt sammen. Og så skal vi bare have vores vaniljesukker i. Og der tager vi bare sådan her cirka. Og så blender vi det lige godt i det nu. Det er vildt godt. Og så hvis I laver det her, den her smoothie, ja, så må I gerne lægge det på Instagram med hashtagget altid glad mad. Og for den skærm. Nu skal I husk at dele billeder på Instagram med jeres smukke smoothies. Ja, så det kunne være sjovt at se. Ja. Og så håber jeg virkelig meget ned den her video, for hvis I gjorde så like. Og så må I meget gerne abonnere på vores kanal. Og så følg os på Instagram. Jeg hedder Sofie Eviglad. Så følg Laura på Instagram. Laura Eviglad. Og så følg vores Instagram til den her YouTube-kanal. Det glade kokken. Det glade kokken, ja. Man kan ikke have et ø med sit brundnavn. Ja. Ja. Men det hedder altså det glade køkken. Ja. Og så håber vi rigtig meget på lige den her video. Farvel! Farvel!